Produktionsskolen til at lave banen rundt. Han står rigtig, rigtig meget på spil i dag. Der er ikke nogen præmie decideret til det hurtigste hold, men der er noget, der er meget, meget vigtigt, tror jeg, for dem, og det er det, der hedder æren. Super vigtigt, og I skal klappe helt vildt og helt vildt, ikke? Og I må ikke starte endnu, før jeg har talt ind. Thank you.
Det er samarbejde på tværs. Det er godt, Ole. Vent. Jeg skal lige tjekke, om det er i orden. Det er i orden. Det er i orden, ja. Kom. Skal mere remoulade? Ja, Ja, de står helt oppe i starten. Hvor fanden var det, vi satte den? Der skal maks. En eller to på her, eller to på her. Nu må I spræbe lidt ud. Mange lige her. Her. Jeg tror, vi må sige det næsten nu. Men det er sindssygt godt kæmpet, det her. Jeg vil bare lige fortælle jer, den gamle rekord, den er på 175 meter. Det her, det er 250 meter. Den gamle rekord, den blev lavet på 59 minutter. 175 meter. Og det her, det er altså lavet på 7 minutter. Nej, det må vi ikke. Åh, her. Det var det, hvor vi lige indhentede det. Der var der også kom guys på holdet. Ja, der tog vi spurten. Så er der noget at fejre i dag. Ja. Nummer 2 er klar. Ja. Du får bare en. Skal vi tage en med? Prøv at se, om vi kan få den op. Du står og passer på sit barn der. Det er helt i orden. Du får en der, vel? Tak skal du have. Skal det i Guinness rekord på? Ja, rekorden på 175 meter. Ja, men hvem har været at kontrollere det? Det er optaget. Nogle gange, når man går rundt, så vil det være.
me bad. She want me bad. She on me. Ah, she on me. Got me tagged on the gram, never low low. She freak in the world, she got. I might even do my thing with my GoPro. Next scene for my bed. Det er en lille bøgen der.